siger lort i telefon. Lortetelefon. Og man er så pissetræt og lige kom hjem fra arbejde. Det er ikke sådan jeg er, det er ikke sådan jeg kører, men djævlen på min skulder visker i lille. Jeg får lyst til at klappe dig ind. Klap dig ind, klap dig to, klap dig tre på siden af ud. Ja, jeg får lyst til at klappe dig ind. Klap dig ind, klap dig to, klap dig tre på siden af ud. For bestemmer ikke over mig. Nej, bestemmer ikke. Jeg får lyst til at klappe dig ind. Tusind tak.